Nå, lidt skæv. Ja, den er lidt hård at komme igennem, den der, de lister, der var der før, var. Ja, det er simpelthen blevet hendes arbejde, det her. Og gnave gardin ned. Og så har jeg sat en kæmpe stor bjælke op, så der er lidt tid til, at hun kan hakke den over, fordi hun har allerede bidt to lister over. Og sådan ser det altså ud hver dag efter hende. Så det er egentlig meget pænt, det der. Hvad så du? Skal du op og provokere Goya nu? Ah, pas på. Pas på. Nej. Nej, nej, nej. Den går ikke, du. Den går ikke. Ja, du er en lille provokator, er du. Så du. Kan du så lige lade være? Ah, du er da så fræk. Du er så fræk. Så. Du er da en lille gal fugl. Hvad? Sigt i noget, hvad går jeg? Ja, hvad laver hun der, hvad? Hun tror bare, hun kan jage dig væk. Så fræk hun er. Nå, lidt skat. Der sidder hun så. Hun får sådan en papkasse hver dag til at bide i stykker. Og nu har hun altså allerede bidt den der stykker. Ej, hvor er du dygtig. Hvad? Den lille papmakulator. Ja, så dygtig. Hvad så dig, du? Skal du til at lave ballade igen? Ah, hun er simpelthen en ballade med hende der, Coco. Ja, du er. Ja, går du bare derhen igen? Sådan, hvor går jeg? Så kan vi være lidt i fred. Sikke et hus og spektakel, hun kan lave. Ja. Åh, hvad så går jeg? Er du okay? Er du okay, går jeg? Er du okay, går jeg? Kuk, kuk. Hej, skat. Nå, er du flov? Er du okay, lille skat? Er du okay? Hej, lille skat. Er du okay? Nå, det er godt, lille skat. Ja. Yeah. Man skal være forsigtig, når man ikke kan flyve. Ja. Ja, så skal hun op og bide igen. Sådan der. Så er der gang i den igen.